Ja, lige 2 sekunder. Jo, sådan der. Tidligere kollega Torsten, han har kørt derop i autocamperen også. Og han skal så filme mig, men det fortæller jeg om lidt. Jeg prøver lige at lægge lidt lyd på her nu, for så at se, om ikke er det okay. Jeg kan fortælle, at det er fandme også med koldt, det der. Og jeg synes sådan set, lige indtil I kan se det, der står jeg og vifter med armen. Det ser rovgevalgt ud. Men jeg tager en dukker. Og der kan jeg sgu mærke, det er koldt. Og lige før jeg skal komme op igen, tyk og fæ som jeg er. Men så tager jeg lige et par tag til. Nej, jeg skal ikke i. Hop, og så står jeg og snakker lidt. Ja, nu stopper jeg lige. Nej. Men jeg synes jo, det er koldt nok bare at have tæerne i. Så er det din tur, Torsten. Kom så. Nej. Det er nu. Ja, nu kan du se. Ja. Ja. Ej. Vi se Torstens ansigt. Hvordan har det? Det har det sgu godt nok. Det er faktisk dejligt nu. Ja, men det kan jeg sige dig, det er. Jeg godt forestille mig. Ja. Men ej, for helvede, nu slår det her. Ja, det holder til sådan noget. Så lige til videodagbogen. Ja. Vi skal lige have det med. Torsten, arbejdskollega, har taget udfordringen op. Ja, vi er godt heroppe i, og har vi godt filme. Ja. Og vi er på det nordligste. Hvad hedder det så på? Annes eller sådan noget. Ja. Det nordligste Lofot. Og det er fint. Det er 30 grader varme næsten. Og vandet det er lidt koldere. Ja. Over and out.